Hvorfor er du så frisk? Hvad er det med dig? Der er der ikke noget med mig. Jo, der er noget med dig. Hvad er det, der er med dig? Jeg har mødt en pige. Hvad har du? Ja, jeg har mødt en pige. Altså, det er ikke noget. Det er ikke noget? Det kan jeg love dig for, det er. Det er noget, Bjørn. Nu kører det. Nu hvad med det her? Kan du ikke mærke det? Var det ikke det, jeg sagde til dig? Nu kører det. Hvad fanden er det så på? Prøv lige kom. Og det var så vores nye dragter. Ja, er den ikke flot? Jo, den er helt... Kom. Og der er hat. Ja. Ej, for helvede da. Svend, din psykopat, du er jo blevet sindssyg, altså. Må jeg godt lige have lov til at forklare mig selv? Tak. Jeg har lige går aftes, da jeg havde gjort rent, ikke? Så går jeg ud på gaden, og så ligger han der. Ja, det er ham. Det er vores ejendomsmægler. Er du hushandels? Ja. Men han vil gerne have, at vi bare kalder ham Hans, for nu er jeg ikke færdig. Jeg skal lige snakke færdig. Jeg kommer ud på gaden, og så ligger han der stendød. Jeg aner ikke, hvad han er død af, så jeg tager ham lige indenfor. Så må vi ringe og melde om. Jamen, Bjarne, han var død. Der er ikke noget at melde. Der er ikke noget at melde. Og jeg sværger, jeg lyver ikke den her gang. Han var død. Jeg skrider nu. Jeg er ude der. Skal vi til det her igen? Du ved slet ikke, hvad det her det går ud på. Du forstår ingenting, vel? Hvad mener du? For det første, så var han død. Og for det andet, tror du så, det er tilfældigt, at du har mødt sådan en sød pige lige nu? Astrid? Synes du ikke, det er en lille smule mærkeligt, at du lige pludselig møder en varm og sød pige som hende? Har hun slet ikke spurgt om forretningen? Jo. Ja. Det er sådan, det er, Bjørn. Det er sådan, det er. Du er succesfuld, og jeg er succesfuld. Og derfor vil Anita gerne have dig. Fordi vi er succesfulde. Altså, hun hedder Astrid? Ja, lige præcis. Skal om ikke livet. Hokuo no Shihou, Mads Mikkelsen. 60歳を迎える彼の貴重な7作品を一挙上映。Så skar jeg 13 fileter af delben og lagde dem i marinade. 4 køller. Ja, det er det. H.C. Andersen, mand. Arne, for... Kom. Jeg tror, at Satan han er i gang med at prøve os. Hun har set dine kønsdele. Hvad fanden er det, jeg har gjort? Jeg har ikke gjort noget. Jeg har lov til at få politik. Okay. Meget gerne. Jeg vil meget gerne. Jeg er her hele tiden. Jeg elsker dig. Jeg elsker dig. 美しくミステリアス。マッツのすべてを堪能できる至福の時間を。マッツ・ミケルセン生誕60周年祭開催。